Williams. Hvad? Så start op. Williams! Hej, jeg hedder Morten. Nej, det er Williams. Det ved du godt. Ja, det er det der skuespil, vi laver, det der fugt noget. Nå ja, det er. Ja, det der. Ja, det kan du godt se der, ja. Det er tilstrækkeligt. Ja. Hvad er det til? Så skal jeg lege Williams, er du klar? Nå ja, det er mig. Her kommer Robin Williams! Og I kommer til start! Robin Williams! Tak skal I have. Jeg er klar. Er du klar? Ja. Godt. Så kører vi nu. Kom nu i gang, mand. Nå. Så kører vi. Hvor er musikken? Jamen, jeg troede lige... Nå, så, altså, jeg skal også lige tisse. Nå. Ja. Jamen, nej. Jo, Nej, jeg skal lige være nej, 10 minutter. nej, Og så nej. husk lige at tage den der musik. Nej, nej. Jeg gider ikke at synge på. Nej, nej, kom nu her! Nej! Nu stopper du! Du bliver her! Vi ses!